Velkommen til Amager Judoskole. Vi er en stor idrætsforening med 650 medlemmer, og vi har 27 forskellige hold om ugen. Vi tilbyder judo for alle. Vi har forældre-barn-hold fra 1 til 5 år, og almindelig judo med hold uden forældre fra 6 år. Og de ældste vi har er ca. 60 år. Vi har motionshold, vi har begynderhold, vi har talent- og elitehold, så vi har et bredt udsnit af judo for alle. I Amager Judoskole har vi en holdstruktur, der gør, at man starter på begynderhold, og så kommer man over på nogle øvede hold, og en ganske lille del kommer over på kamp, talent- og elitehold. Så derigennem har vi selektering, så vi tilpasser træningen til de forskellige målgrupper. I Amager Judoskole anser vi os selv som en breddeklub, men vi er faktisk igen begyndt at sige, at vi gerne vil være bedst. Det er okay, at man træner hårdt og målrettet for at indfri sine drømme og ambitioner, hvad enten det er OL, VM eller bare DM. Det særlige ved Amager Judoskole, det er vores fællesskab. Vi laver voksencamp, vi laver børnecamps, og man får venner og netværk på kryds og tværs af alder og køn og mødes på lige fod, om man har sort eller hvidt bælte. Når man skal prøve judo, skal man have joggingbukser og t-shirts med, så har vi en judojakke, man kan låne, og et judobælte. På vores hjemmeside amagerjudo.dk kan man tilmelde sig prøvetimer, man kan se de forskellige hold og komme ned og prøve.